Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. Hvorfor skal du bruge nyhedsbrev i din webshop? Jeg har simpelthen her skrevet de vigtigste grunde til, hvorfor du skal bruge et nyhedsbrev i din webshop. Og den allerførste og aller, aller vigtigste grund til, at du skal vælge at gå dig i kast. Gå dig i kast, kan man sige. Gå der kast, det hedder. Giv dig i kast. Giv dig i kast med at bruge nyhedsbrev er, at der ganske enkelt er en meget, meget høj fortjeneste på at skrive et nyhedsbrev. Der er en masse tal derude, og det flyder fuldstændig over med det. Jeg har fundet det højeste tal, jeg har fundet, det er 42 til 1. Så hvis i hver gang du bruger en krone, så tjener du 42 kroner på e-mail marketing. Det er måske nok lidt højt sat, men når det er så sagt, når jeg, så, når jeg kigger ned i de kunder, som jeg hjælper med deres e-mail marketing, så er det sådan, at rigtig mange af dem, også om det er opsætning og omsætning, også opsætningen. Det er noget værre for øvlede. Så når omsætningen faktisk er højere end 5 600000 kroner om måneden, så udgør nyhedsbrevet faktisk en tredjedel af deres omsætning. Det er altså fuldstændig sindssygt, hvad man kan gøre ved at bruge sit nyhedsbrev rigtigt. Og det kan ganske enkelt ikke betale sig ikke at gøre det. Så hvorfor skal du gøre det? Den primære årsag, det er, at der er penge i at gøre det og det giver dig en masse fordel. Udover det, at man kan tjene penge, så er der selvfølgelig nogle andre grunde til det. Hvorfor er man så, at man kan tjene penge på det e-mail marketing? Den næste grund er jo faktisk, at alle mindst, alle mindst har mindst en e-mailadresse. Der er jo ikke nogen i dag, der ikke har en e-mailadresse. Selv mine unger har en e-mailadresse. De er sådan, sådan meget sådan online og spiller meget og gør en hel masse ting. Men de har jo alle sammen en e-mailadresse. Den bruger de, når de køber ind. Og det vil sige, at de også har en indbakke. Og hvis du gerne vil lægge indbakken hos dem, eller hos nogle af alle de andre, der besøger din webshop, så er der faktisk kun en ting at gøre. Det er jo at sørge for, at de tilmelder sig dit nyhedsbrev det her med, at man kan sige, at man nyhedsbrevet er forældet, og der er ikke nogen, der bruger det mere, og folk er mere på TikTok og på Snapchat og bruger en masse tid på Facebook og bruger en masse tid på en hel masse andre kanaler end deres nyhedsbrev, er ikke nødvendigvis rigtigt. Det der er i det, det er, at du skal jo have en e-mailadresse for at tilgå alle de her forskellige tjenester. Man er nødt til at have en e-mailadresse. Jeg, jeg er også lidt på TikTok, ikke? fordi jeg bruger det frygtelig meget. Jeg bruger det mere som reklamekanal, men ikke desto mindre, så får jeg et nyhedsbrev fra TikTok i ny og næ, hvor der står, at nu er der sket noget nyt med en eller anden, jeg følger, eller der er nogen, der har liket en af mine videoer, eller et eller andet. Og det er jo med til at holde mig til ilden over TikTok. Grunden til, at de gør det, grunden til et medie som TikTok, som man skulle ellers synes, har de brug for det her? Ja, det har de, fordi det holder folk til deres medie. Det er ganske enkelt utroligt, du kan gøre med et nyhedsbrev. Og det, der er i det, det er, at alle mindst har én e mail det er så det på plads. Noget andet er tip nummer, tip nummer tre. Det er det her. Nu bliver det sådan lidt TikTok igen. Ikke fordi, at TikTok er et godt medie. Hvis man har lyst til at sidde og følge med, det er det er sikkert udmærket. Der er masser af underholdning, at man kan bruge masser af tid på det medie. Jeg kritiserer det ikke som sådan, det må folk selv om. Men det, der er i det, det er jo, at når du sender et nyhedsbrev, og folk de modtager modtaget i deres indbakke på deres mobiltelefon, eller sidder på deres computer, eller på deres tablet, eller hvor de nu sidder hen, så har du deres fulde attention span. Det kan godt være, at du ikke sidder og tænker, ja, men når jeg sender et nyhedsbrev, og folk læser ikke, de bruger ikke 10 minutter på at læse det. Nej, det gør de ikke. Men når de ser dit nyhedsbrev, så bliver de husket på, hvem du er og hvad det er, du gerne vil have dem til at gøre. Du har måske nogle budskaber, måske noget B2B, du prøver at sælge nogle ydelser, måske er det noget nyhedsbrev, du sender ud for din webshop, måske er det noget do-it-yourself-stuff til din blog. Det er alt med til at holde folk fast til din kanal, til det, du gerne vil med din webshop, dit website, din blog, hvad det nu er, du gerne vil have folk til at gøre for dig. Det, der er pointen i det her, det er, at du har deres fulde opmærksomhed, så længe, at de sidder og kigger på dit nyhedsbrev. Det er ikke sådan, som for eksempel TikTok. Jamen, så gør man lige hurtigt sådan her, man har lige tre sekunder, og så gør man lige sådan, man bladrer lige hurtigt igennem. Det gør man måske også, delvis på e-mail, men når folk kan åbne din e-mail, så ved du lige præcis, hvad der er rundt om. Det er kun dig. Det er suverænt dig, der bestemmer, hvad det er, du kommunikerer til folk. Du har deres fulde opmærksomhed. Alt, hvad de kan scrolle op og ned i e-mailen, det er jo det, der kommer fra dig. Det er jo dit nyhedsbrev, det er dit medie. Du bestemmer selv. Så du kan sige, at tiden i dit nyhedsbrev, som du får, er jo din egen tid. Og derfor er det altså også med til at gøre en kæmpe forskel. Også set i forhold til Facebook er i forhold til TikTok, i forhold til Snapchat, hvad det, det hedder, alle sammen, alle de andre mange spændende kanaler der ligger derude. Så er det jo sådan, det er. Og det peger lidt hen på det her tip nummer 4, eller man kan sige grund nummer 4, til du skal have et nedsbrev. Det, det jo også gør, det er, at det får folk til at involvere dig, involvere sig, involvere dig, involvere sig, involvere sig i dit brand. Og det giver jo super, super god mening. Når folk åbner dit nyhedsbrev, de sidder og kigger på det her, ja, så skal vi lige klikke, så kan vi ryge over på site, måske læse en blog, du har skrevet, se en video, du har lavet, gør et eller andet. Men det er altså med til at få folk til at huske, hvem du er. De involverer sig, de bruger faktisk væsentligt mere tid på en e-mail, når de først får den åbnet, end de gør ved åbne på et, en TikTok-video, du smider ud og lægger det lægger ud. Det kan godt være, at der er flere, der måske ser din TikTok-video, men involveringen er bare væsentligt mindre. Det har ikke være sagt, at du kører en hel forretning kun på e-mail. Det kan man godt, men det kræver trods alt et eller andet, og det gør ikke noget, at man følger ud over det her medie her. Men den tid, du bruger på at generere et nyhedsbrev og sende det afsted til folk, for at slet ikke snakke snak om alle de automations, der ligger der, hvor det er tabkur, hvor det er af banden, bandet band, hvad det er det, browser band, men der er en backflows. Alle de her flows, du har sat op, det er nogen, der arbejder for dig, uden du skal gøre noget. Så den tid, du har smidt i det, det gør du en gang, og så får du bare return igen og igen på den tid, du har brugt. Og det giver altså også involvering i dit brand, fordi du dukker op, når folk får brug for det. Hvis du for eksempel bruger, hvis man tager Klavio eksempelvis, og siger, mit win backflow, grund til, grund til Klavio også så er jeg, kan, kan, rigtig meget. Men det, der også er fedt i et win backflow, det er jo, at når det er lavet rigtigt, så forudser softwaren, du bruger, hvornår folk skal bruge mere af det produkt, de har købt, på baggrund af deres købshistorik, på baggrund af, hvad lignende folk i deres kan man sige, øh, kategori har købt også, og hvordan deres købshistorik har været. Så på den måde så får du altså alt det her foræret, og det er noget, du sender afsted, det gør det helt af sig selv, og du får den her involvering, fordi du oplever som bruger af dit nyhedsbrev, som kundemedlem af din, kundemedlem, som medlem af din kundeklub, at Jamen, jeg bliver jo husket på, at nu er jeg ved at løbe tør for fugle, i nu er jeg ved at løbe tør for kaffe, nu er jeg ved at løbe tør for strømper, jeg er ved at... det er tiden til nye t-shirts, det er tid til nyt hundemad. Der kan være masser af grunde til det her. men det der er i det, det er, at nyhedsbrevet bliver smidt afsted på det tidspunkt, folk har brug for det, og de oplever det som en service, og det er med til at styrke dit brand. Alt er lige, du er der, når folk skal bruge dig. Den sidste grund, jeg vil komme med her, og det synes jeg faktisk også er den vigtigste, det er jo, at det er dig, der bestemmer helt suverænt, hvornår det her nyhedsbrev de skal sendes ud. Det vil sige, det er dig, der bestemmer det. Det er dit eget medie. Forestil dig nu, at du har bygget en forretning op på... Det kan du har bygget op ved hjælp af TikTok. Det kan være, du har bygget den op ved hjælp af Facebook. Det har jo gjort det på Instagram. Du har bygget et kæmpe community op omkring din, din service på Snapchat. Hvor det nu er henne, du har valgt at bygge det her op hen. Lige pludselig, så sker der en ændring derude. Altså TikTok har været vældig meget vælten omkring, om, om det bliver det forbudt, og må man gerne køre det videre med det, og datasikkerhed og alt der. Lige pludselig så bliver der bare sat en spade i måske, og så mister du sådan set alle dine følgere på én gang. Hvad vil du så gøre, hvis du ikke har folk på et nyhedsbrev? Du kan ikke få fat i dem igen. Hvis du ejer en nyhedsbrev, og det gør du jo, du ejer en tilladelse til at sende de her mennesker her en e-mail. De vil altid åbne deres e-mail. Deres e-mail vil være der. Det har den været de sidste 25 år. Det vil sikkert også være de næste 50 år frem i tiden. Jeg kan slet ikke forestille mig en verden uden alene fordi den bliver brugt til identifikation, når der er, at man opretter profil andre steder. Fordi man skal have den her sekundære mulighed for at logge ind. Der vil altid være et medie, vi kan fange folk på. Jeg kan i hvert fald ikke se den forsvinde de næste 10 år. Det bliver svært. Så alt andet lige, du får bygget et medie op her, som du bestemmer, hvornår du sender beskeder igennem til de brugere, der er derude, og som har lyst til at høre noget fra dig. Det er ganske helt. Man kan sige det sådan lidt. Nu er jeg så gammel, jeg kan huske, der var noget, der hedder en avis. Man åbnede en avis, og så sad man og bladrede den. Jamen, avisen havde jo dengang et fantastisk medie. Det var et medie, Det blev leveret med, en, med et avisbud om morgenen, og så kunne man sætte sig ned og læse en avis. Og så var dagen ligesom gået i gang. Jamen, i dag, der åbner folk deres telefon som noget af det allerførste. De tjekker sikkert de sociale medier som det allerførste. Det kan jeg ikke forestille mig andet. Men så tjekker man lige, er der kommet nogle spændende e-mails? Åh, oh, der er der også lige en der fra Sørens sådan øh, dyrebutik. Jeg skal lige se, hvad der er for noget. Øj, det er da også rigtigt, jeg er også ved at løbe tør for kattemad. Så køber man det lige, og så får man købt det her kattemad. Og det gør du jo kun, hvis du har folk på e-mail. Så simpelt er det. Sørg nu for at få bygget det her e-mail marketing ordentligt op. Hvis du ikke gør det, så taber du altså en kæmpe, kæmpe omsætning. Du taber den regulært til dine konkurrenter, og det, du også gør i det, det er, hver du laver nogle aktiviteter på de her sociale medier, du får bruger ind på dit site, så skal de selvfølgelig tilmelde sig dit medie, så du i fremtiden selv kan bestemme, hvornår du vil ramme folk med hvilke budskaber, så det passer ind til det forbrugsmønster, de har. Og det kan man heldigvis der med forbrugsmønster. Det kan de fleste i mit marketingsystem i dag godt selv klare, så du skal egentlig bare få det med data, og så er den egentlig ikke meget længere. Det er grunden til, at du skal have et nyhedsbrev. Det er sådan, jeg ser det. Og det er vigtigt for dig, at du får det her gjort. Det kan jeg næsten ikke sige det nok. Hvis du ikke gør det, så taber du mindst 10-15 af den potentielle omsætning, du vil kunne nå. Næsten lige meget, hvor meget, eller for næsten lige meget, hvor meget man dummer sig, eller hvor lidt man gør ved det. Man kan ikke undgå at komme til at tjene penge ved at have et nyhedsbrev liggende. Det kan ganske enkelt ikke lade sig gøre. Hvis man bare passer det nogenlunde fornuftigt, så er der penge i skidtet. Det var dagens, det var dagens video herfra. Jeg håber, du bruger den her lille pep-talk til noget, at du kan få lyst til at starte op med, med nyhedsbrev. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til noget af alt det her, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen som altid. Så lige at droppe en kommentar under, så vender jeg selvfølgelig tilbage til dig så hurtigt som kan. Synes du videoen var god, du gerne vil have flere tips og tricks til hvordan du kan drive din webshop frem, så er du hjertelig velkommen som altid til lige at stikke videoen like, tryk på den ramme klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden, og så kommer lige et par videoer her, som du med fordel kan sætte dig og kigge på, så får du lidt mere viden omkring nyhedsbrev og e-mail marketing. Glæder mig til at vi ses. Ha' det godt så længe. Hej!